Det hele startede egentlig med, at der kom en opfordring fra vores region, vores område, om, at vi skulle prøve at finde ud af, hvad vi kunne gøre for at nedsætte antallet af arbejdsskader i 2004. Og lokalt sad vi og kiggede på det, og så gjorde vi det, vi sådan nogle gange plejer at gøre. Vi prøvede at kigge igennem på internettet, hvad andre havde gjort før. Og der kunne vi ikke rigtig finde ud af, at der var nogen, der havde gjort sådan en målrettet indsats på det område. Men vi fandt en masse sjove tegninger af noget folk i sikkerhedsudstyr. Det synes vi egentlig var meget skægt. Og det mente vi kunne danne grundlag for, at vi kunne bruge det i hvert fald lokalt i vores område. Så satte vi os ned og lejede, og inden vi var færdige, så havde vi lavet et udkast til et sæt plakater, som blev første del af sikkerhedskampagnen. Det gælder ikke på en faldstation, når man bare skal sætte en plakat op, hvor der står, du må ikke, eller du skal huske at bruge. For det er vi så vant til, at folk har fået at vide, at det skal vi. På en eller anden måde var vi nødt til at ramme medarbejderne lige midt i hverdagen, sådan så vi næsten tvang dem til at tænke over det, der var på plakaterne, og også til at tale om det. Og der blev vi så enige om, at hvis vi nu gjorde det, at vi brugte en plakat hver uge, med et emne hver uge, og så tog vi dem op på morgenmøderne. Ja. Og folk, de var rimelig positive over de der. Og der var nogle af dem, der var nogle spørgsmål og noget på, som der blev diskuteret rimelig kraftigt. Ja, hvor der også var divergerende løsninger på, indtil vi så fortalte, hvad der var det rigtige. Ja. Altså, vi nåede, at man engagerer sig i det her. Man synes egentlig, at det var da irriterende, at man ikke vidste, og så gjorde man noget for at komme til at vide det. Det var sådan lidt af det gode i det.